skal bevæge os fra noget, der er better, til noget, der er good eller good enough. Vi skal bevæge os fra noget, der er mere bæredygtigt end noget andet, som vi kan gå ud og prøve at finde et eller andet, til noget, der faktisk er bæredygtigt i absolut termer. Og hvad betyder det? Til introduktion den her snak omkring absolut bæredygtighed, synes jeg, den her graf er ret interessant. Den viser for en lang række forskellige lande, hver eneste lille grøn cirkel, der repræsenterer et land, der er sat navn på nogle af dem, som I kan se. Sammenhængen mellem landets performance på social bæredygtighed og miljømæssig bæredygtighed. I kender nok alle sammen Brundtland-kommissionens definition af en bæredygtig udvikling, som er en udvikling, der opfylder nuværende generationers behov, uden at bringe fremtidige generationers mulighed for at opfylde deres behov i fare. Så hvis man lytter til den, så handler bæredygtighed sådan set ikke om miljø. Det handler om behov og menneskers behov. Og det er helt klart, at bæredygtighed er jo defineret som et begreb, der tillader os at gå ind og vurdere forskellige udviklingsmodeller i forhold til, om de er i stand til at opfylde vores behov i dag, men også om de vil være det i fremtiden. Og det er jo der, miljøet kommer ind, det her med i fremtiden. For det er klart, at hvis vi opfylder vores behov på en måde, som destabiliserer vores klimasystem for eksempel, eller forgifter vores grundvand, som nogle af jer måske hørte i morges i radioavisen, eller i P1 Morgen, jamen så er det ikke bæredygtigt på den måde. Altså, så forringer vi faktisk fremtidige generationers muligheder for at opfylde deres behov. Så det er der, miljøet kommer ind. Men her har vi altså den sociale bæredygtighed versus den miljømæssige bæredygtighed for en lang række forskellige lande. Og på x-aksen har vi en indikator for social bæredygtighed. Det er en indikator, der hedder Human Development Index, som afspejler tre forskellige hovedaspekter i velfærden i det pågældende land. Nemlig den forventelige levealder. Hvor gammel kan folk forvente at blive? Den forventelige uddannelseslængde, hvor meget uddannelse kan de forvente at få, og så deres bruttonationalprodukt per person, hvilke forbrugsmuligheder har de. De tre ting er sammenfaldet her. Det er en indikator for social velfærd, man kunne vælge en rigtig mange andre. En fordel ved den her er, at den er ikke fuldstændig irrelevant, og at vi kan faktisk få talt på den for alle de her lande, som I kan se. Og den er defineret på som et indeks op til 1, og man kan sige, at det vi ville betragte som acceptabel social performance er et Human Development Index omkring 0,8. Alle de her små lande med røde cirkler omkring, det er EU's medlemsstater. Så I kan se, de ligger faktisk alle sammen over 0,8. Så under 0,8 ville vi nok ikke synes var helt okay. Og hvis vi kommer lidt længere ned, I kan se, Indien er vi nede på mellem 0,5 og 0,6, hvor den største del af befolkningen lever på et eksistensminimum. Så det er en performance, det er omkring den der sociale bæredygtighedsperformance. På y-aksen der har vi ecological footprint, det økologiske fodaftryk, som I sikkert har hørt om, at Danmark, hvis alle levede som i Danmark, skulle vi bruge 4 planeter. Hvem har hørt den? Ja. Det er det økologiske fodaftryk. Det økologiske fodaftryk repræsenterer det brug af land, som vi skal have for at understøtte vores livsstil. Så den måde, vi forbruger på i Danmark, hvor meget land skal vi bruge i Danmark eller andre steder, til at producere vores fødevarer, til at producere de biologiske materialer, det træ, som vi skal bygge vores hus med osv. Plus, hvor stort et areal ville vi skulle bruge til at binde den mængde kuldioxid, som udledes som følge af vores livsstil, altså det energiforbrug, der er, som vi bruger selv direkte her, eller som bruges til at producere de produkter, som vi importerer fra et eller andet sted i verden og bruger. Hvor stort et areal ville vi skulle bruge til at tilplante med skov for at binde den mængde CO2? Så er der 2 komponenter i det økologiske fodaftryk. Den ene er reel, det gør vi faktisk. Vi bruger faktisk det land til at producere fødevarer for eksempel. Den anden er teoretisk, fordi vi planter jo ikke den skov. Men det er så også derfor, at CO2-koncentrationen fortsætter med at stige, som den gør. Og det er jo ikke bæredygtigt. Nå, styrken ved det her økologiske fodaftryk, der er mange svagheder ved det. Det repræsenterer på ingen måde alt vedrørende miljømæssig bæredygtighed. Nu snakker jeg lige om grundvandsforurening. Den er for eksempel ikke inde. Altså hele kemikalieaspektet er ikke inde, næringssaltbelastning, forsuring. Der er mange miljøpåvirkninger, som ikke er med. Men brugen af land og udledningen af CO2 er med. Og det er faktisk 2 ret væsentlige aspekter, når vi snakker om miljømæssig bæredygtighed. Og det, der er en styrke ved den, det er, at det er et absolut mål for bæredygtighed. Vi kan jo simpelthen sige, jamen der er jo, vi ved jo, hvor meget land der er, eller det kan vi gå ud og måle op i hvert fald. Altså vi har en planet, og der er et vist areal på den planet. Og hvis vi bruger mere end det areal, så er det jo ikke bæredygtigt. Det kan vi jo ikke gøre. Det kan vi jo ikke blive ved med at gøre. Vi kan måske godt gøre nogle få år, fordi vi trækker lidt over, men det kan jo ikke være en livsstil, der er baseret på det.
den vil ikke være bæredygtig. Det vil ikke være en mulighed for fremtidige generationer at opfylde deres behov også. Og det kan vi jo regne ud. Hvor stort er det areal, og hvor meget er det så per person? Og det er den vandrette, stiplede linje lige under 2. Den var 1,8, de her tal er fra 2014 oprindeligt. Den er blevet mindre nu, 1,65 tror jeg, hektar per person i verden, fordi befolkningstallet er vokset. Så det er klart, flere mennesker vi er til at dele det areal, jo mindre arealet per person. Så det vil sige, at de lande, som lever bæredygtigt miljømæssigt set i forhold til den her måde at måle miljømæssig bæredygtighed på, det er de lande, der ligger under den horisontale, vandrette, stiplede linje. Og de lande, for hvilke det lykkedes at kombinere social bæredygtighed og miljømæssig bæredygtighed, det er dem, der er i den lille grønne boks i det nederste højre hjørne. Og hvis I ikke kan se nogen lande, så er det heller ikke, det er kun jer, jeg kan heller ikke se nogen. Der er ikke nogen. Og det er det, der er udfordringen i det hele taget for vores, ja nu arbejder vi med teknologi, med byggeri og så videre, teknologiske løsninger. Det er at finde måder at få løftet de lande, som socialt set ikke lever bæredygtigt, op på et niveau, der er acceptabelt. Og for de lande, der er på et niveau, der socialt set er acceptabelt, men som miljømæssigt set ikke er bæredygtigt, og få dem ned i belastning. Uden at de kører tilbage af den der kurve, som I jo nærmest kan se, der ligger i de her. Ikke? Altså, så snart vi nærmer os de der 0,7-0,8, så stikker den af op. Ikke? Og det er der alle mulige gode forklaringer på, den gør. Det har meget at gøre med, at energi er helt centralt i, at vi kan opnå mange af de velfærdsydelser, når vi når op til et vist niveau. Og selvfølgelig, at energi hidtil i hvert fald har været meget knyttet op på klimabelastning. Men nu i stigende omgang måske på biomasse. Så det, nu skifter det måske fra klimadelen til landdelen af det økologiske fodaftryk. Nå. Vi skal simpelthen finde måder at aligne, at koordinere eller få til at hænge sammen fremtidig velfærd og miljømæssig bæredygtighed. Og det er vores samfundsaktiviteter, socioøkonomiske aktiviteter, måden vi bor på, bygger på, lever på, byggeri er helt centralt i det her, som Tove allerede lagde op til. Men selvfølgelig også vores energisystemer, vores landbrugssystemer, fødevaresystemer, sundhedssystemer osv. De ligger centralt i det her. Nu er vi på et teknisk universitet, og derfor så kan jeg rigtig godt lide at prøve at sætte nogle tal på, hvad bæredygtighedsudfordringen egentlig er. Hvis vi tager en af miljøpåvirkningskategorierne, som er meget vigtig, når vi snakker bæredygtighed, det er selvfølgelig klima, som der er jo rigtig meget fokus på nu. Det er vigtigt at huske, at det er altså kun én ud af mange forskellige typer miljøpåvirkninger, men den er rigtig vigtig. Og så har den store fordel, at vi har ret gode tal på den. Og vi har faktisk også nogle konkrete målsætninger, fordi vi har i virkeligheden som samfund defineret, hvad er bæredygtigt på klimaområdet. Paris-aftalens målsætning om at holde temperaturstigningen på 1,5 grad, vel under 2 grader, eller hvordan det er formuleret, er jo baseret på, at man siger, jamen hvis vi lykkes med det, så har vi en rimelig god sandsynlighed for, at vi ikke får sat nogle runaway udviklinger i gang på klimaområdet, som gør, at vi pludselig får 3 grader eller 4 grader, fordi der er nogle tipping points, vi passerer, og vi får en dominoeffekt osv. Så det er jo egentlig at sige, at klimamæssigt tror vi, det er bæredygtigt. Så hvad er udfordringen? Ja, inden vi går ind i klimaet, vil jeg lige præsentere for den her ligning, der hedder iPad-ligningen. Jeg ved ikke, om er der nogen, der kender iPad-ligningen? Ja, så skal I høre godt efter, fordi den er ret interessant. Den siger, at environmental impact, altså miljøbelastningen, og det kan være klimabelastningen, det kan være vores brug af land, det kan være vores brug af vand, det kan være vores forurening med kemikalier. Miljøbelastningen kan betragtes som produkt af 3 størrelser. Befolkningen, det materielle velstand af den befolkning, affluence, og så en teknologifaktor. En teknologifaktor, som er man kan sige, teknologiens miljøintensitet. Hvor meget teknologien hjælper os jo til at møde behov, til at skabe den her velfærd. Hvor meget miljøbelastning forårsager den, når den gør det. Hvis vi har en høj teknologifaktor her, den tredje af dem, så betyder det, at vi får meget miljøbelastning, uden egentlig at skabe ret meget værdi. Det er sådan lidt ineffektiv teknologi, kan vi sige, ikke? Som løser et eller andet, hvad det nu enten skal, om det er et transportmiddel eller en bolig eller hvad det er, men den har en kæmpe miljøbelastning, når den gør det. Og I kan selv tænke, at der er mere eller mindre miljøeffektive måder at transportere sig på, og bo på, og spise på osv., og det er det, den her faktor repræsenterer. En måde at fortolke den på er den form, der står her, hvor man definerer affluence som bruttonationale produktet per person, gross domestic product per person,
Hvis man gør det, det gør man tit, når man sammenligner landets velfærd, hvor høj BNP per person har de. Hvis man definerer velfærden på den måde, jamen så bliver teknologifaktoren miljøbelastning per genereret økonomisk værdi. Og det kan I forsikre jer for, fordi I kan jo selv lave matematikken, ikke? I kan sige, at vi har befolkningen her, og antallet af personer her, den går ud, og bruttonationalproduktet, går ud, og så står der impact equals impact, og det er jo rigtigt. Men hvorfor er det nyttigt? Jamen, situationen er jo den, at vi står over for en voksende befolkning, vi står over for en stigende velstand i verden, så det vil sige, at P og A vokser. Og samtidig står vi i en situation, hvor i hvert fald hvis vi snakker klimaet, så er miljøbelastningen for høj. Så I skal blive mindre, samtidig med at P og A vokser. Og så kan I godt se, det efterlader så med T-faktoren, i hvert fald min måde at analysere det på. Man kunne også vælge at sige, at vi skal begrænse befolkningstallet. Ja, vi skal ikke begrænse det, vi skal reducere det, vi skal halvere det. Det er nok ikke en fremkommelig vej. Men vi kan sige, at herude der arbejder vi med T. Der arbejder vi med teknologifaktoren. Så hvad er udfordringen der? Hvis vi ser på klima, hvad er udfordringen fra 2020 til 2030 for vores klimabelastning? Ja, vi kan jo isolere vores T-faktor, som vi har gjort her, og så kan vi jo tage dem hver for sig. Lad os kigge først på impact. Hvor meget skal klimabelastningen reduceres fra 2020 til 2030? Det, I ser her, det er fra en rapport, der kom i 2018, en IPCC-rapport, der kom i 2018, hvor de er inde og analyserer på forskellige 1,5-graders-scenarier. Okay, hvis vi skal holde temperaturen under 1,5 grad, hvordan skal udledningen af CO2 så udvikle sig fremover? Og I kan se, der er sådan en fælles trend her. Der er en hel skare af forskellige modeller og forskellige udviklingspathways. Men hvis vi siger fra 2020 til 2030, så kan vi sige, så skal vi cirka halvere vores udledning af drivhusgasser globalt set. Og det er sådan set også, hvis I tager den danske 70% målsætning, det er jo fra 91 til 2030. Hvis man tæller den op fra 2020 til 2030, så er det cirka 45%, vi skal reducere det, der var belastning i 2020 med, i 2030, for at møde, opfylde den danske klimalov grundlæggende. Så det vil sige, at i 2030 er halvdelen af, hvad den var i 2020. Befolkningen, ja, det er jo godt at vide. Det her det er forskellige prognoser fra FN's befolkningskontor, og vi kan se, at når vi kommer lidt ud i fremtiden, så kan de variere ret meget. Men hvis vi kigger fra 2020 til 2030, så stiger befolkningen med ca. 10% fra de 7,8 milliarder, selvfølgelig, vi var i 2020. Vi passerede 8 milliarder lige inden jul, som nogle af jer måske husker, til 8,7 milliarder i 2030. Så det vil sige, at befolkningsfaktoren P i 2030 er 1,1 gange, altså 10% højere, end den var i 2020. Og hvad med affluence, velfærden? Jamen, hvis vi tager bruttonationalprodukt per person, så har vi her tal fra Verdensbanken, som viser bruttonationalprodukt per person i købekraftskorrigerede tal, så de er sammenlignet, så I kan se, at vi har fået en hel del mere købekraft siden dengang. Jeg er selv født i 61, og har da erindringer fra 60'erne, 70'erne, det gik sgu meget godt. Men i hvert fald går det meget bedre i dag, kan vi sige. Og hvis vi kigger per 10 år, nu skal vi se 2020-2030, så kan vi se, at hvis vi antager en faktor 1,3, altså at bruttonationalproduktet per person i 2030 er 30% højere, end det var i 2020, så er vi på den forsigtige side i forhold til, hvordan udviklingen historisk har været. Og så kan I sige, ja, men nu er der recession, og altså, jeg vil bare lige minde om finanskrisen, den indtrådte mellem, den var i 2008-9 stykker, den har jo ikke efterladt de store spor herover, vel? Så lad os se. Men altså, det er selvfølgelig et estimat. Men hvis vi antager 30% stigning i bruttonationalprodukt per person målt på den her måde, så skal vores teknologifaktor, altså værdien genereret i forhold til, eller i det her tilfælde, impact, altså klimapåvirkningen divideret med værdien, den skal være en tredjedel. Det vil sige, at vores teknologi skal være tre gange så effektiv, tre gange så miljøeffektiv. Den skal kunne generere samme værdi, samme nytte som i dag med en tredjedel impact. Og byggesektoren er helt central her. Altså, det er en af de store drivers. Både selvfølgelig selve konstruktionsfasen, men i høj grad også driften.
Og det her, nu var det klima, jeg kunne godt tænke mig lige bare minde sig om, at det handler altså ikke kun om klima. Vi havde et biodiversitetstopmøde, det 15. i rækken her for en måneds tid siden, tror jeg det var, hvor man kom ud og kom med nogle ret konkrete, i virkeligheden også nogle absolutte mål. At vi skal simpelthen dedikere et ret stort areal, decideret til natur fremadrettet, uforstyrret natur. 30% skal alle lande dedikere. Vi har 2% i Danmark for øjeblikket. Vi skal op på 30%, eller også skal vi finde nogle andre, vi kan købe til, og det ved jeg ikke, om det er lovligt. Men sagen er den, vi taber arter i dag med en hastighed, som jeg vil ikke sige, den er uden fortilfælde, for det er den ikke. Der er faktisk 5 kendte fortilfælde i jordens historie. Man kalder dem masseuddøende perioder, hvor man har set så store, så hurtige tab af arter. Altså man kan, når man kigger i geologiske sedimenter osv., paleontologer, går ind og kigger på fossiler og sådan noget, så kan de se, om her er det, og her er det her. Og pludselig så er det væk. Så var det der ikke længere, og det kommer ikke igen. Og der er nogle perioder, hvor der pludselig er rigtig mange arter, der ikke er der længere. Den 5. gang, det skete, det var for 64 millioner år siden, da dinosaurerne uddøde. Formodentlig på grund af en kollision med en stor asteroide. Det er jo den teori, man har, som ændrede levevilkårene dramatisk. Og de uddøde i løbet af ret kort tid. Altså det, er jo, det her det er jo i løbet af århundreder eller årtusinder, eller sådan noget, at alle de arter forsvinder. Vi taber i dag arter med samme hastighed, som man har observeret, eller kan observere geologisk set. Og det får biodiversitetsforskere til at snakke om, at vi er i den 6. masseuddøende nu. Primært på grund af vores brug af land og vand, også på grund af vores forurening generelt med miljøet, og selvfølgelig også på grund af klimaændringen. Så det er altså ikke bare gjort med klimaet, og det er vigtigt at huske på, fordi vi meget nemt ellers kommer til at superoptimere. Vi har i Danmark en energipolitik, hvor man siger, at nu skal vi, vores store kulfyrede kraftværker, de kommer over og kører på biomasse, og så er vi bæredygtige. Og det er også klart, hvis al den biomasse bare lå der, eller vi ligesom kunne hente den. Vi har ikke brugt den til noget før, nu bruger vi den så til det her. Det gør jo ikke nogen skade, vi gør det. Men det er jo ikke situationen. Vi importerer den i stor stil fra de baltiske lande, og det kan vi, så længe de ikke selv finder ud af, at de skal bruge den. Altså, biomasse er ikke en gratis ressource fremadrettet. Tværtimod, så skal vi have land tilbage til natur. Ikke til at producere biomasse til os. Faktor 3 forbedringer. Er det overhovedet realistisk i 2030? Og selvfølgelig mere, når vi, altså, kurven fortsætter med at falde frem mod 2050. Ja, lad os da lige tage et lille stykke teknologihistorie her. Det her, det er energieffektiviteten af belysningskilder. Tilbage fra tidlig 1800-tal, hvor det var lys over glødpæren, eller glødlampen med Edisons og Wolfram-lampen her, kompakte, altså sparepærer hed de jo ikke, sådan kompakte lysstofrør, og så op til LED-pærer. I skal bemærke, at vi har at gøre med et semilogaritmisk plot her, det vil sige, at anden aksen er logaritmisk, og vi ser noget ligner en ret kurve her, ikke? Så det vil sige, at når man har en ret kurve i et semilogaritmisk plot, så har man en eksponentiel udvikling. Så energieffektiviteten af belysningskilder er vokset eksponentielt, og det er jo noget, vi ser for rigtig mange teknologier. I har muligvis hørt om Moore's lov, som handler om computer, hvor vi har en fordoblingshastighed på tætheden af transistorer i et integreret kreds på 2 år. Så hver andet år, så er den blevet dobbelt så stor. Og det er det, vi ser afspejlet i priserne på computer, rasler ned, kapaciteten rasler op, og nu får vi artificial intelligence, som kræver enorm computing power, fordi det kan lade sig gøre. Snart kan vi bygge det ind i vores køleskab. Så det er jo fint. Der er jo en kæmpe forbedring her. Det er jo snakket om faktor 3. Her ser vi en faktor 1000. 3 størrelsesorden. Det er selvfølgelig også fra det tidlige 1800-tallet til i dag, så det er selvfølgelig over lang tid osv., men der er et kæmpe potentiale. Så that's the good news. Desværre kommer der så lige en korrektion her, hvis vi kigger på udviklingen af forbrug af lys i den samme periode. Det, I ser her, det er en opsamling, det er ret komplekst graf, men en opsamling af en lang række forskellige studier, hvor man har kigget på forskellige steder i verden, på forskellige tidspunkter i historien, og så har man undersøgt, hvor meget har de egentlig brugt på lys det pågældende sted på det pågældende tidspunkt, og hvor meget kunne de bruge på lys. Så ud på x-aksen, og det skal man mærke det her, det er et dobbeltlogaritmisk plot. Så noget, der er lineært i et dobbeltlogaritmisk plot, kan godt være sådan lidt spredt, men stadigvæk, det er da rimelig bemærkelsesværdigt der. Jeg vil tro, det var løgn. Men altså, referencen kommer om lidt, så kan I selv gå ind og tjekke det. Det vi har på x-aksen, det er evnen til at købe lys. Så det er bruttonationalproduktet, divideret med, hvor meget lys koster. De har jo kostet forskelligt på de forskellige tidspunkter. Så hvor meget lys kunne de faktisk købe?
Og op ad y-aksen har vi, hvor meget lys brugte de så? Lumen, altså lumen er et mål for lysintensitet, timer, lumentimer, så hvor meget lys for længe. Og det grafen viser, det er, at over de sidste 300 år, samme periode, nogenlunde som I så før, og i dag stadigvæk, bruger vi 0,72% af vores købekraft på lys. Og så tænker jeg, hvordan kan det være? Jeg har jo lige vist, at effektiviteten af belysningskilderne er vokset med 3 størrelsesordner i den samme periode. Hvorfor i alverden bliver vi ved med at bruge den samme mængde på lys? Det er det, der hedder rebound-effekt. En rebound-effekt, hvor øget effektivitet af teknologien slår igennem i forøget forbrug. Så, når vores biler kører længere på literen, så kører vi mere i dem. Og folk, der ikke før havde bil, de køber nu en bil, for nu er det blevet billigere at køre i bil. Og det er desværre meget udbredt, rebound-effekten. Den findes stort set også for alle teknologier. At jo mere effektive de bliver, jo mere bruger vi dem. Og det peger på et problem i den analyse, jeg lige præsenterede for jer før i iPad-ligningen, hvor jeg analyserede I, P, A og T, som om de var, eller I var afhængige af de tre andre, men P, A og T var indbyrdes uafhængige. Så jeg sagde, hvis nu affluence vokser med 30%, hvor meget skal T så falde? Men hvis nu det er sådan, at hvis T så falder så meget, så vokser affluence endnu mere. Måske ikke målt som BNP per person, men i forbrug. Hvor mange lamper skal vi så bruge? Hvor meget lys skal vi så bruge? Og det peger på et problem, som vi ikke kan løse fra teknologisk side. Fordi hvad er løsningen så? Er det, at vi skal gøre det mindre effektivt? Det giver jo ikke mening. Vi er selvfølgelig nødt til at arbejde for mere energieffektive eller mere miljøeffektive teknologier. Men vi bliver nødt til at finde måder at få brudt den her sammenhæng på. Og der tror jeg, vi er mere over i noget lovgivning og noget regulering. Men det peger også på behovet for at skifte blikket fra relativ bæredygtighed, det er mere bæredygtigt at lave det på den her måde, til absolut bæredygtighed. Relativ bæredygtighed, det er det, vi traditionelt har arbejdet med i livscyklusvurdering. Eco efficiency, det er jo det her, jeg snakker om. Kan den her teknologi levere os den her ydelse med mindre miljøbelastning end en anden teknologi? Det er relativt. Så på en skala fra højere til lavere impact, så kan vi undersøge, jamen bevæger vi os i retning af lavere impact. Det, den ikke fortæller, det de her værktøjer ikke fortæller os, det er, hvad der er bæredygtigt. Og det er jo der, hvor jeg har, altså, nu kommer jeg ikke selv fra byggeområdet, det vil jeg også finde ud af, hvis jeg begynder at stille mig nogle spørgsmål. Men jeg har været provokeret meget lang tid af den her snak om bæredygtigt byggeri. Ikke fordi det er det, vi skal. Men jeg har hørt om bæredygtige bygninger. Og jeg vil nu, det er mit forskningsfelt her, jeg vil have svært ved at sige, hvad er det egentlig for nogle krav, der skal opfyldes, for en bygning er bæredygtig. Altså, der er en masse ting, man skal forholde sig til. Hvor mange skal egentlig bruge den? Hvad er råderummet? Altså, hvor meget plads kan den få lov til at forurene? Hvor meget CO2 kan den få lov at udlede i sin levetid, for eksempel? Så man lige skal gå ind og få nogle tal på, og så undersøge sin egen bygning, eller sit, altså, og så se, om opfylder den rent faktisk det. Det er også det, I ser, at forbrugerombudsmanden er på jagt nu efter virksomheder, som går ud og snakker om bæredygtige produkter, bæredygtige tekstiler. Zalando fik røm på komedie her for ikke så længe siden, fordi de snakker om bæredygtige tekstiler, ikke? Hvor man siger, at det er også fuldstændig overfægt, men de bliver bare nødt til at gå ind og dokumentere, hvorfor er det bæredygtigt det her? Ikke bare mere bæredygtigt, end det gjorde før, altså fordi I har gjort det lidt mindre dårligt nu, men bæredygtigt. Hvorfor er det det? Hvordan finder vi ud af det? Hvor går grænsen mellem, hvad der er bæredygtigt og ikke bæredygtigt? Har nogen af jer hørt om planetary boundaries, de planetære grænser? Det er et take på det. Det er ligesom at sige, lad os nu lige tage helikopterperspektivet top down. Vi har et klima, som er bemærkelsesværdigt stabilt. Det har det været siden sidste istid. Temperaturen er svinget 1-2 grader max i temperatur eller i atmosfæren, hvor den de foregående millioner år er svinget 20 grader op til 20 grader på et århundrede eller sådan noget. Det har været voldsomt ustabilt. Det er enormt stabilt. Hvorfor er det det? De har identificeret en række forskellige processer, hvor de for hver af de her processer siger, og de processer har vi listet her. Det er vores forurening med drivhusgasser, det er vores integriteten af vores biosfære, altså biodiversiteten, det er vores brug af land, vores brug af ferskvand osv., kemikalier har vi. De har identificeret 9 forskellige processer, hvor de går ind og siger, for hver af dem, der kan vi lave sådan en model her, hvor vi siger, at der er en kontrolvariabel, som viser, hvor meget vi belaster inden for den pågældende proces. Og så er der en responsvariabel, som viser, hvad siger miljøet til det. Og der kan I se, at så længe vi er i en grøn zone her, og vi øger vores belastning, øger kontrolvariablen, så sker der ikke noget. Der er resiliens.
Og det er en model, der er fremsat af Stockholm Resilience Center, som netop handler om, hvad den der resiliens, hvad beror den egentlig på. Men på et eller andet tidspunkt, så passerer vi en tærskel, og når vi gør det for vores belastning, så sker der pludselig en hel masse. Så det vil vi meget gerne undgå. Altså for klimaet, der er smeltning af permafrostområder, eller optøning af permafrostområder, er et af de første tipping points, eller thresholds, man forudser, at vi vil møde. Altså det her med efterhånden, som det bliver varmere, så vil de områder, der har været frosset siden sidste istid, Sibirien, Alaska, det nordlige Canada osv., de vil begynde at tø, og når det sker, så er der masser af organisk materiale nede i jorden, rød og sådan noget, som ikke er nedbrudt. Det vil så begynde at blive nedbrudt, fordi så kommer bakterierne jo i gang, så kan de begynde at arbejde. Og det vil blive nedbrudt, og det bruger ilt meget hurtigere, end ilten kan nå at diffundere ned i jorden, så derfor så bliver det ikke nedbrudt til CO2, hvilket vil være galt nok. Det bliver nedbrudt til metan, hvilket er cirka 30 gange værre. Så vi får en kæmpe udledning af metan fra de her områder, som er en meget stærk drivhusgas, så det vil sige, der får vi en positiv feedback loop, hvor vi så får en yderligere temperaturstigning, som vil betyde, at større områder med permafrost vil tø op osv. Så der har vi igangsat sådan en slags snibboldeffekt, som er det, der afspejles i den her så meget hurtige ændring i kurven. Og det ønsker vi selvfølgelig at undgå, så derfor vil vi gerne undgå at passere den her tærskel, hvad enten det er nu for klima eller for nogle af de andre kemikalier. Vi ønsker at holde os under de toksiske niveauer, så vi ikke ser kollaps af økosystemerne, for eksempel. Så det vil vi gerne holde os under. Problemet er, at vi ved ikke præcis, hvor den er. Der er en usikkerhed omkring den, og det er den gule zone deroppe. Og det, de så foreslår, det er, at vi siger, når man i den lave ende af den her usikkerhedsrange, der sætter vi os på vores planetariske grænse, eller vores planetære grænse. Det vil sige, hvis vi holder os inden for den grænse, så har vi rimelig stor sandsynlighed for, at vi ikke har passeret tærsklen. Den planetære grænse. Og det her, det er så et udtryk for, her er den planetære grænse, det er den stiplede, det grønne område herinde. Og vi kan se, for et par af dem er vi faktisk indenfor, men desværre for flere af dem er vi over, eller endnu meget langt over. Og det her, det leder til den definition af absolut bæredygtighed, som vi opererer med under, vi har på DTU sidste sommer lanceret et center for absolut bæredygtighed, og det hedder Center for Absolut Bæredygtighed. Ikke fordi det kun handler om det, for det handler i høj grad også om relativ bæredygtighed, men det handler om for de absolut grænser ind. Absolut bæredygtighed, hvis vi parafraserer Brundtland-kommissionens definition, er at opfylde nuværende og fremtidige generationers behov inden for de biofysiske grænser af vores system. Det er klimasystemet, klimareguleringssystemets stabilitet, eller det kan være økosystemernes tålegrænser, eller det kan være i forhold til forsuring. Nogle af jer ser ud til at være gammel nok til at huske, da vi snakkede om syreregn tilbage i 80'erne. Det var det store miljøproblem der. Der er nogle tålegrænser, og når vi kommer over det, så tipper det over, og så dør skov, for eksempel, eller søen bliver livløs. Det her er en central definition, når vi snakker absolut bæredygtighed. Så kan vi måle på sådan noget? Det kan vi faktisk godt. Det her er et studie, som vi kom ud med i 2020. Vi har lavet en række studier af absolut bæredygtighed. Så det er sådan set en livscyklusvurdering, men hvor vi bygger den ud med at sige, jamen hvor godt er det så? Altså ikke bare er det bedre, hvad er bedst? Hvilken type af huskonstruktion er bedst? Men er der nogle af dem, der er gode nok i forhold til, at vi holder os? I det her tilfælde har vi brugt den her science, kan man sige, planetary boundaries. Vi holder os inden for det her safe operating space. Safe operating space, som defineres det grønne her. Safe operating space for humanity. Er der nogen af dem, der gør det? Vi har kigget på fem forskellige typehuse. Lavenergi, lav CO2 huse. Der er en referencecase her, så et upcycle hus, hvor man satser på at bruge i høj grad genbrug materialer. Et maintenance-free house. Ja, I skal læse artiklen omkring de præcise detaljer i alle de her forskellige huse, men det er alle sammen nogen, som er den bedre enfamiliehus, og de er i den bedre ende. Og det vi så har gjort, det er, at vi har lavet en livscyklusvurdering af det her hus. Vi har kigget på opførelsen af det, driften af det, nedrivningen af det. Og så har vi set, hvad er den samlede belastning egentlig? Vi har opgjort på en funktionel enhed, som er et antal kvadratmeter, simpelthen. Kvadratmeter bolig. Så det er fint nok. Hvor stor er belastningen? Det næste spørgsmål er selvfølgelig, hvor stor må belastningen gerne være? Og der har vi kigget på fire kategorierne for de planetære grænser. Den første er climate change, det var drivhuseffekten. De biogeokemiske flows, det var dem hernede.
Det er nitrogen og fosfor, som laver næringssaltbelastning. Vores brug af land og vores brug af ferskvand. Og det er ikke brug af land til at bygge huset på. Det er en lille del af det, men det er brug af land i hele livscyklus. Så hvad bruges der af land til? Hvis der er tømmer i, så bruges der jo oplagt land til at dyrke de her træer. Så det vi har gjort, det vi har sagt, for hver af dem her, hvad er belastningen i hele livscyklus? Og hvad er råderum? Hvor meget plads er der til sådan et hus? Og det er ikke noget helt enkelt spørgsmål at svare på, fordi vi ved jo, hvor meget plads der er globalt set. Det var det her safe operating space. Men det skal jo rumme alt, hvad vi gør. Inden for det vil vi gerne spise, transportere os, bo, rejse på ferie måske, studere, hvad ved jeg. Der er mange ting, vi gerne vil inden for det her råderum. Så vi er nødt til at dele det råderum mellem vores forskellige aktiviteter og sige, jamen når vi nu gerne vil alle de andre ting, hvor meget plads er der så egentlig til at bo? Og det kan man finde, det kan man allokere ned på forskellige måder, og meget tit så går man ind og kigger på, hvor mange penge bruger vi egentlig på det. Ud af vores samlede forbrug, hvor meget af det går så til bolig, hvor meget af det går til mad, hvor meget af det går til transport, hvor meget af det går til ferie osv. Det kan være en måde at allokere det på. Og sige, I så det økologiske fodaftryk før, hvor meget er der til hver af os? Hvis der er så meget af alt globalt, hvor meget er der så per verdensborger? Og hvor stor en del af det skal jeg så bruge på at bo? Eller på at transportere mig? Eller hvad det er. Der er en række forskellige måder at gøre det her på. Den anden vigtige en, det er en, der hedder status quo eller grandfathering, hvor man siger, jamen okay, vi skal alle sammen reducere med 45% på klimaområdet, for eksempel fra 2020 til 2030. Så det gør alle. Det vil sige, byggesektoren udgjorde i 2020, slynger bare et tal ud, 25%. Det gør de også i 2030. Så de her 25% er det halve. Det er en anden måde at allokere rum på. Der er nogle åbenlyse problemer med begge de her to måder. Vi prøver fem forskellige måder at allokere råderummet på, og det er det, der afspejles i den her range, hvor vi yderligere i den blå, der opererer vi, det er vores base-scenario, hvor vi ikke har lavet nogen forbedringer. Så scenarie 6, den kumulerer en helt strid forskellige scenarier, hvor vi går ind og siger, hvad nu hvis al energien kommer fra fornybare kilder, hvad nu hvis, og hvad nu hvis, og hvad nu hvis. Fem forskellige forbedringsoptions, som vi kumulerer sammen her, så I kan se, det røde ligger lidt bedre end det blå, hvis I kan se det der fra hvor I er. Men det, der er humlen, det er, at hvis det ligger over 1, så er den faktiske belastning af bygningen divideret med råderummet større end 1. Så er den ikke bæredygtig. Ligger den under 1, jamen så optager den ikke mere af det råderum, der er, end den tildeles med de her allokeringsprincipper, vi nu har brugt. Så I kan se, at på brug af land, der er de bæredygtige, men på ingen af de andre er det. Og jeg fornemmer, at Tove, du gerne vil have, at jeg snart sætter mig ned, så det vil jeg gøre. Bare lige opsummere. Bæredygtighed kræver meget stærke forbedringer i eco-efficiency. Vi skal kunne, altså en faktor 3 fra 2020 til 2030 for eksempel. Så det er nødvendigt med forbedringer i eco-efficiency, altså miljøeffektivitet. Men nogle gange kan de være en del af problemet, fordi jo mere effektiv teknologien bliver, jo mere bruger vi den. Ikke fordi den bliver miljøeffektiv, men fordi den bliver energieffektiv. Den bliver billigere. Den bliver simpelthen billigere at bruge. Derfor forbruger vi den mere. Så miljøeffektiv er tit det billigste. Det er det, der har mindst ressourcebelastning, eller burde være det billigste, hvis vi prissatte tingene på en rimelig måde. Det var det, der hedder rebound-effekten. Vi er nødt til at have det absolutte perspektiv ind, for at sikre, at den ikke kun er eco-efficient, og den er svær at oversætte til dansk, den her, men også eco-effektiv. Altså den faktisk er effektiv i retning af at understøtte en bæredygtig udvikling. Der er et rum op til den her grænse, og det skal vi finde ud af, hvordan vi deler. Og det er det, der er det interessante ved Absolute Sustainability, at det her perspektiv er ret stabilt. Så det er ikke, når jeg præsenterer det her for virksomheder, jeg tænker, at det ser ikke godt ud, når vi laver de her vurderinger på dem, I så det selv med husene, bliver det alligevel taget imod med kyshånd, fordi det her, det har noget permanent over sig. Det er ikke noget med, at så var det mikroplastik sidste år, og nu er det PFAS, og inden da var det forsuring i 80'erne, og så var det ozonnedbrydning osv. Det her, det er sådan en rimelig fast dagsorden, som ikke kommer til at ændre sig.